det Bjørn til dig? Det er da dig. Det er da dig, Bjørn. Åh, hvor han er smuk, hva'? Han muller sig. Han muller sig, skat. Det er god tv, det der, hva', Bjørn? At se sig selv på skærmen. Jamen, han er lækker. Åh, du kan også kende Louise. Hva', kan du kende Louise? Er det godt, Bjørn? The first one is putting a blanket over the dog, and I'm not going to cover his head. Timmy. Let's spin the Bjørn. Det var alligevel for mærkeligt, hva'? Det var alligevel mærkeligt. Hvad er det, din dobbeltgænger? Det er næsten ikke til at være i din krop, hva'?